100% brudgaranti med NCC. Fedt. En garantiordning, vi har lanceret sammen med NCC, som giver dig 100% brudgaranti. Uanset hvad der sker med din skærm efter montering, så dækker vi den 100% i 6 måneder. Om glasset er revnet, farverne skøre, uagtet fejlen, så bytter vi den. Vi har lavet et lille afsnit omkring det her inde på vores hjemmeside. Og alle skærmene, som gør brug af den her garanti, altså badget med 100% brudgaranti. Kontakt os, skriv på chatten, mail, telefon, hvis I har spørgsmål. Og derudover så er priserne på NCC altså de absolut skarpeste på hele markedet. Og kvaliteten er altså super god. Der er lavet flere test, hvor at NCC faktisk slår både JK, RJ og også ZY. Så en fed skærm, fed garanti og fede priser. Prøv dem af. Kontakt os, hvis der er spørgsmål. Hej.